prøv nu lige at se der. En blå. Det er skål. Den kan du ikke passe. Den ville alligevel sidde bedre på din fede røv. Ja, min røv er nemlig legendarisk. Du er simpelthen så fuld af pis. Du sagde pis. Oh. Det er lidt... Det er lidt sjovt. Nej. Oh jo. Jeg har faktisk aldrig haft det så sindssygt. Samt hysterisk, morsomt i mit liv. Oh yeah, baby. Hvad siger du så? Fiji? Du joker. Nej, overhovedet ikke. Okay, og hvad skal vi så lave der? Lave damer? Tænker du ikke på andet? Ja, jeg tænker ikke på andet. Du burde finde den søde kæreste i stedet. Jeg har jo dig. Hvorfor skal du være sådan en lyseslukker? Hvad? Ja, du mener, din mund den åbner og lukker sig, så minder du mig om en sindssyg kælling. Ja, så? Nej, det mente jeg heller ikke. Hvad mener du så? Det vil jeg ikke høre. Jeg lider bare fucking præstationsangst, og nu eskalerer det! Har du det også lidt skidt? Jeg slugte. Who's bad? Sinbad.